Nu vil jeg gerne vise, hvordan man kan beregne højden på Vor Frelse Kirke ved bare at stå nede i skolegården. Christina og jeg, vi stiller os 2 steder i skolegården med 10 meters afstand. Jeg er A, og hun er D. Vi afmåler begge vores vinkler op til det højeste punkt på kirken. På den måde får vi 2 trekanter, altså trekant ABD og DBC. I trekant ABD kender vi vinkel A, og vi kender egentlig også vinkel D, fordi vi ved, at en halv cirkel er 180 grader, og så trækker vi den vinkel D, som Christine hun fandt fra. Og nu kender vi vinkel A og vinkel D, så vi kender også vinkel B, fordi en trekant har vinkelsummen på 180 grader, og så trækker vi vinkel A og D fra 180, og så finder vi vinkel B. Nu kender vi alle 3 vinkler og et linjestykke. Ved brug af sinusrelationen, så kan vi nu finde linjestykke BD. Det der. Og sinusrelationen står lige her. Så har vi trekant DBC, som er den der. Og der kender vi vinkel D, som Christine har afmålt tidligere. Og så kender vi også vinkel C, som er 90 grader. Og så på samme måde som før, så kan vi så finde vinkel B ved at trække D og C fra 180. Nu kender vi alle 3 vinkler, og vi kender også linjestykke BD fra lige før. På den måde, der kan vi simpelthen finde linjestykke BC, altså højden på kirken, se der, ved brug af sinusformlen, som står her nede. Yes. På den måde, der finder man højden på kirketårnet, uden at forlade gården.